Hi! So, wie heigen? Hudi! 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 Quick, quick! Quack! Quickly! Quack på quick! På quick? Ej, nu skete det. Der står ikke noget, hvor der står quick. Det skal altså ældre, men jeg siger, at jeg bare render som det kun lige. Holy shit, der er mange mennesker. Kun connect to the server. What the fuck? Fik jeg også den meddeling, så der, ja. Jeg sidder og kigger på et eller andet is i vandet. Is i vandet? Og så står der draw. Frederik, er du helt rask? Jeg kom ind i et game uden nogen. Jeg starter bare et blankt map, og så efter noget tid, så er det sådan, at det er uafgjort. Jeg kan bare se et map, hvor der er en by bagved, og nu viser sig, der er draw. Okay. Ja, lige præcis, okay. Det er også det, jeg sidder og kigger på. Det er fucking nemt. Nå, men det er super fedt, det her spil. Det 2, 3, 1, nu, fight! Hvor er I henne? Hvor er I henne? Jeg kan ikke se en skid. Jeg må indrømme det. Hvordan kunne det, mand? Jeg er i de lukkede spil. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Og så vil jeg quit to menu. Det kan jeg ikke. Jeg kan få menuet frem. Klik ud af spillet. Luk det ned og start op. Jeg kunne det. Så skal du bare have. Vi mangler Simon. Jeg lukkede hele spillet ned, jeg er på vej ind igen. Hvorfor det? Fordi at jeg sad bare fast i en fucking loading skærm. Du skulle bare have vundet. Jeg tror der er en grund til, at det hedder unstable, det vi gik ind i. Tror du det? Og vi venter bare, og så ser vi, hvor magien sker. Logging kan stemmes. Shit. Okay, det der grin der. Er I på vej ind nu? Nej, who's the searching for a game? Oh! Sådan der, så er vi på vej ind. Så er vi på vej. Nu kommer vi ind til tom map igen. Det ved jeg. Ja, det gjorde vi sgu også. Hvis vi prøver lige noget andet end quick jump, fordi quick jump virker tydeligvis ikke. Det gør den ikke lige nu, så står der bare nogle meget, meget mærkelige balloner. Er nogen af jer spiller Stardew Valley? Åh, 3, 2, 1, fight! Draw! What the fuck? Simon, du skal trykke på escape, mens mappet er der, ellers så kan du ikke escape. Det gør jeg også! Simon, jeg har ikke forstået, hvad han siger. Det gør jeg også! Kan ikke bare join jer i stedet for? Nej, okay, nu fucker jeg fuldstændig op. Der står bare 4 på skærmen, 3. Fuck. Hvad er det, der sker her? Jeg fatter intet lige nu. Kan man ikke lave et private game? Det er det, jeg prøver nu. Jeg prøver at gøre ting. Jeg prøver at gøre noget. Hey, man kan talk til dem. Hvis se, så tænker kun connect to server. Åh, shit. Så. På, der sker noget. Høj! Hvorfor fuck er jeg blå? Oh shit. Oh my god, det er så langt ind. Nej. Jeg døde. Oh my god, det er højt. Hvorfor står ham der bare i hjørnet? Det er en mumie, hvad fanden? Det er ham. Det er Bobs karakter. Nej, jeg er ikke længere. Nej, lige præcis. Nu går jeg hen og smager ham. Står jeg og smager ham. Han så fast. Kom så, kom her! Kan du? Du rækker ham i håret, what the fuck? Kom så! Jeg er så meget, jeg er bare en lille person. Kom så! Du! Hvad? Hvad? Sådan! Han er sådan en lille smule stok. Ja! Ja! Vi ses! Au, for helvede! Nu slår han dig bare i ansigt. Og Simon, you can do it! Åh, oh, det er night! Jeg vil op! Ej, Frederik! Han nede lige præcis op, så smækker du mig bare i ansigtet. Ja! Du skal bare dernede! Ej! Nej! Overlevede jeg det der? Hvad fuck skete der for det der? Jeg ved ikke, om du skulle have set det fra min vinkel af. Fuck, det så dumt ud. Jeg så det på din vinkel af. Vi ser det på samme vinkel, Simon. Jamen, jeg spasser bare rundt. Nej, fuck. Ja, det gjorde du også på min skærm. Nej, jeg kører mig selv i nakken, hvad så? Nå, er du klar? It is the great action. Nu skal vi bare lige se, hvad sker der derovre. Det er ham i halen. Vi skal... Så er det nu! Så var der et skilt. Jamen, vi kunne ikke... Hvor var det dumt, det der. Det var åndssvagt, man kunne ikke få lov til at se skiltet. Det står bare sådan, hvad ved du? Og så bare... Altså, jeg blev bare ramt af et skilt, den her. Vi kunne ikke se skiltet, så... Hvor var det en... Apropos skilt! Åh, han stod mig i gulvet. Kan du så? Nej, jeg fandt noget. Kan du så? Aaaaaah! Oh shit, oh shit. Det er bare dig, Frederik. Det er bare dig. Yep. Nej, der er også en eller anden lille dude, der prøver at teste. Oh my god. Du ligner faktisk ham der fra The Walking Dead. Ham der er Jesus der. Ham der er Jesus.
Du, jeg har ikke set det. Jeg har set dig, Simon, du har bare ramt i hovedet i metalnet. Du blev bare punchet ud over siden der. Ja, så fandt ham der den broen bare nede op på skiltet der. Han har bare gemt sig. Kan du ikke komme her? Nej! Okay, jeg vil falde. Rejs dig! Nej, men jeg tager bamsen med mig! Jeg tager bamsen med mig! Ja, jeg venter bare heroppe på alle de andre i dør. Jesus! Hænger jeg ned? Nå, fuck. Han hopper så. Hvordan sparker jeg? X. M. Er det M? Altså, hvis du vidste det. Hvad bruger du? Det var ikke X, jeg tror ikke. Bruger du controller, eller? Det kommer til at trykke på A. Det er fordi, jeg tænkte på en PlayStation-controller, der er X jo det. Kan du så komme herfra? Oh fuck. Kom væk. Slip min ryg. Slip. Jesus Christ, Simon. Jesus! Snak anden game. Jamen, det er jo et uheld. Jeg trykker bare på alting. Jeg kan ikke høre dig. Get the fuck out of here! Fuck, hvor sjovt. Så er bamsen død. Nej. Hvor dumt. Hvor er det? Det var det. Okay, jeg skal bare lige være sikker. Bob, hvem er du? Det er mig, der slår. Det er dig, der slår. Hold nu kæft. Stop. Jeg nakkede jer alle sammen ud. Kom væk, Lilla. Jeg sover godt og grundigt, jeg gør. Jeg kan ikke lige sørge for, at jeg ikke falder ud. Så når jeg redder dig. Rejs dig op, Simon. Rejs dig op. Jeg redder dig, Simon. Eller, jeg har ham. Jeg tager ham. Slip ham. Nej, jeg har ham. Bare roligt. Nej, Frederik. Nu er det the same team. Jeg kan ikke finde at kontrollere min arm, Simon. We're not the same team, Frederik. Din fuck. Kan du så komme her? Kan du så komme her? Så er det bare dig og mig, Frederik. Ej, vi danser, Simon. Det er fandme en god dans, vi kan have. Ah! Knap så god dans. Kan du så slip? Så giver du slip. Jeg er stadig lige bare rolig. Hvad? Er du ikke død? Jeg er lige her. Jeg står inde i den. Jeg lukker lige døren. Nej! Vi er nødt til at hænge sammen. Fuck dig, Don, nu. Ah! Nej, hvad? Yeah! Vi stod ellers lige inde i vognen. Så prøvede jeg at lukke døren for Dunder, så fandt jeg ud. Hvordan tager jeg mine arme op og ned? Hvis du holder Y inden, sådan, hvis du for eksempel bruger R1 og L1, så slår du med højre og venstre. Hvis du holder den inde, så strækker du den. Og det er den måde, du tager fat. Ja, sådan der, men jeg kan bare ikke få noget luft. Ja, men det er Y. Okay, super. Du så bare holde fast i deres næse og bare sådan en. Hvad gør jeg? Jeg holder bare fast i skubber. For det meste puncher jeg dem bare ind, de falder ud over. Når I falder sammen, så træder jeg lidt på. Prøv at se, Frederik. Det er sådan her, man gør. Jeg er lige fra ugen, jeg kommer ind igen. Sådan her. Nu holder jeg så fast. Sådan der. Og så... Min kæp. Nej. Nej. Kan du så slippe, Frederik? Kan du så? Lad mig tage ham. Sådan der. Kan du så? Åh, for satan. Han blev sur af ham der. Ja, nej, stop, Simon. Nej, stop. Så. Kan du så? Kom her. Jeg skal bare have en chance til. Hvad sker der for din arm? Så! Vi smadrer bare rundt af. Sæt! Samt der er mumien, der han blev bare med at hænge dernede. Jeg tror ikke... Så! Runde 4! Runde 4! Er for satan! Kan du så... Han kan bare ikke finde at samle dig op. Hvad? Skalle. Ej! Nooooon! Og så står bare chillet. Så står han bare i sådan en swag pose bagefter. Nu skal jeg vise jer, hvordan man laver marmelade. Der står sgu da egentlig også her på den her, hvad hedder det, ting her. Hvad man gør, når man gør. Nej, det er fandme flot spottet, Frederik. Så kan jeg da ikke tænke over. Hej, Dondo. Jeg kan ikke bevæge mig. Så sker der ikke, jeg kan ikke bevæge mig. Han fandt sådan med ham der. Hvad der du? Ja! Så er jeg fandme ud. Hvordan kommer jeg ud herfra? Hvordan kan du lige bare kaste ham, der smager han bare ansigtet ind i hegnet og røg ned?
Nå, jeg dør i den her runde. Nå. Fuck. Ej! Jesus! De to hovede faldt af! Jeg har en kejle! Du er en kejle, Dunbo. Giv sted et svin! Nej, ikke mig. Nå, nu er han selv fucked. Hvor er du, Vartus? Yeah. Jeg ved ikke hvorfor det er mu, jeg synes bare det ligner lort. Åh, oh, shit. Det ligner sgu da med Michel Vingen der. Det ligner Michel Vingen, mand. Ja, det blev fandme nu at gjort. Hold kæft, det blev... Frederik, nu skal du opføre dig pænt. Nå, fuck dig nu. Kom for satan. Jeg er i live. Kom nu. Rejs dig op. Ring. Jeg kan ikke rejse, for jeg er blevet kun ned af tog for helvede. Op for satan. Yes. Jeg er stadigvæk i live. Jeg blev kørt over to gange, og var stadigvæk i live. Jeg er stadig op. Nej, Dondo. Shit! Kæft, det er sjovt, det er. Kan du lade ham miste ingen mand være? Kan du lade ham være i fred? Hvad sker der? Ja, okay, bare stå der. Bare stå og slå op i ansigtet. Slå op i ansigtet! Hjælp mig! Wrestling move derfor. Så fat i kejlen og falder ned. Okay, den er modtaget. Arh, du kan ikke gøre en skid mod mig. Du kan ikke gøre en skid mod Dondo. Det der, okay. Nej! Du er nødt til at vågne op nu, Dondo. Ellers så... Okay, amerikansk fodbold. Du har kørt over to, mand. De der lyde fra folk dør, de er jo alt for høje. Ja, jeg er skruet ned. Så! Jeg har allerede fundet mit mål. Kan du så komme? Dondo! Jeg er død! Nej, okay! Jeg er død. Vågn op! Ja! Men, kom så! Åh, Simon, for helvede! Fuck! Jeg er disconnected. Kæft, hvor var det træls, det der. Jeg er wrestling champion. Du er gammel julevester. Ja.